Blinker den? Ja. Min? Hvad for noget? Kamera? Ja, den blinker. Det kunne min kom lige ned og sagde klik. Nej, det er altså Nu sidder jeg helt fast. Det er altså meget. Det kan det ikke. Det er eller for tynd. Hvis du havde været lidt tykkere, så havde du siddet spændende også. Nå ja, det er rigtigt. Det er simpelthen Batman-rutebanen i USA, der sidder man også og dingle. Jo. Ja, der i den der Batman. Ja, der sidder man også bare dingle, og så kører op lige ned mod jorden. Så trækker man... Det lover jeg! Det lover jeg! Ja, hvad for noget? Hold nu godt fast, så du ikke falder. Nå. Hvem var det? Tilde eller Milla, der sagde, det der, det kan man dø af. Hørte du den? Ja, det er den der... Den der sagde nu. Spændevidde 60 meter. Det er nok derfra op til toppen, ikke? Er det ikke spændevidde? Det ved jeg sgu ikke. Nej, det ved jeg ikke. Kom nu i gang. Jeg er altid så bange for, at den gynger ind i træerne. Hvad er du? Bange for, at den gynger ind i træerne. Ind i træerne? Ja, det føles lidt som om, den lige ved det nogle gange. Er de nok slippet ned? Jeg tror ikke, den kommer ud over rækken. Jo, du kommer ud, så du kigger lige ned i fliserne. Okay. Altså, så skal den bare ikke smide den, for så lander vi over i huset. Så laver vi over på den anden side af horisonten. Ja. Og det gør vi, hvis den klak. Mund. Så. Nu forsvandt jorden. Blinker den stadigvæk? Ja, nej, den... Jo. Den blinker langsomt. Ja, den blinker nu. Sådan. Vej tilbage. Man kan ikke lade være. Hold lige at slippe. Så er det allerede fint. Det var halvvejs. I gang. Hvor er det sindssygt. Er det ikke sindssygt? Så kigger vi lige ned i jorden. Det er virkelig sygt. Så har vi rykket til jorden. Det er langt, mand. Jeg er da sindssygt. Det er ny naturen, mand. Det er vildt, mand. Nu bremser den her. Hold da kæft, mand. Var det fedt? Det er helt åndssvagt, man kan bygge sådan noget, mand. Ja. Og få lov til at sætte mennesker ind i det.
Ja, alt er vildt. Hvad siger han på det? Han græder, fordi alt er vildt. Det gør du også. Du er helt våd i hele hovedet. Ja. Det var vildt. Det var. Den er vild, ikke? Der har taget nogle soler eller hvad der. Lagt den nok bare. Hold nu kæft, det er vildt. Jeg sveder. Ja, man får lige livet flasher for øjnene. Det snor lige helt ud til ærerne, ikke? Jeg kunne ikke lade være at hive... Man kan ikke lade være at tænke, jeg skal bare holde fast. Ja, så hive benene op. Jeg ved ikke. Ja, sådan.